Tak skal jeg. Hey. Fed trøje. Ja, hej. God aften. Jeg så en film her. Har I prøvet at se film? De fleste er med. Skide godt. Jeg så en film her den anden dag. Jeg så den der franske film, De Urørlige. Har I set den? Ja. Ja, de fleste. Fuck, det er en god film. What? Jeg ved ikke, hvorfor jeg venter så længe med at se den. Vildt god film. Jeg sad og så den og sådan helt blown away. Så jeg bare tænkte, fuck, man, det der, det vil jeg også prøve en eller anden dag. Så jeg stjal en lam franskmand og tog med i Aros. F, vi hyggede os. Ej, vi havde en god dag. Ej, jeg kørte bare rundt med ham i den der dumme stol, ikke altså. Han blev så kreativt inspireret. Han sad bare der, er der sådan, du er fuld af idéer, makker, for helvede. Det skal så lige siges, det betyder åbenbart hjælp på fransk. Det var jeg ikke lige klar over. Det var der heldigvis heller ikke andre af jeres, der var klar over, så jeg har ham stadigvæk. Han var sabelsvær for op på fjerde, det vil jeg gerne indrømme. De tunge sådan nogle stole, er de virkelig. Men det er også fedt, at sådan en franskmand sidder, ikke? Det er ret kulturelt. Du får venner på besøg, de er sådan lidt, hvad fanden er det en franskmand? Ja, han er ægte. Ja. Alle i Berlin har en franskmand siddende. Alle. Ja, jeg går meget op i indretning. Hvorfor han sidder og råber idé, det ved jeg ikke. Det ved jeg sgu ikke. Det gør jeg ikke. Ja, det er stadig sat til. James Bond? Nej, okay. Nej, jeg vil egentlig gerne fortælle en historie. Det kan godt være, det bliver lidt rodet, for jeg er stadig ved at finde på den, men lad os komme igennem. Jeg var i Fisketorvet for nylig. Jeg var ude i Jysk Sengetøjslager, og til min store overraskelse var der ikke en eneste jyde ansat. Ja, jeg var også chokeret. Og nu, hvor det bare hedder Jysk, og der ikke var nogen af Jysk Ophav, jamen, så var jeg jo pludselig i ingenting. Det starter med, at al lyd forsvinder i takt med, at luften forsvinder og et vakuum bliver skabt. Bagefter forsvinder lyset lige så stille, og de 7 mennesker, vi var i forretningen, begynder lige så stille at kvæles i blinde i det hulrum i universet, det er, at der ikke er en jyde i Jysk. Og lige inden et sort hul dannes ude i Fisketorvet, der ville have opslugt hele Mælkevejen, der slår det mig. Jeg kan bakke med trailer. Jeg samler alle mine kræfter. Får også lidt kræfter for en gåsedynshovedpude, jeg har købt på tilbud til 1,49. Og udbryder. Udbryder så kraftigt, at det bryder vakuumet og flere fysiske love. Jeg ved ikke, om jeg prøvede at bryde en fysisk lov før. Det er ret hårdt, det syger ret meget i knæene. Det kan være lidt, det går også på ryggen og sådan noget. Men jeg får udbrudt. Jeg er jyde! Rystelserne stopper. Jeg kan lige så stille se. Og det, jeg kan se, er et forfærdeligt syn. En helt ødelagt Jysk. Et syn, jeg ikke ønsker nogen nogensinde skulle se. Der er stille i Jysk. Der er stille i Fisketorvet. Det virkede. Jeg havde reddet universet. Men ud af stilheden kan jeg også høre en råb. Nærmest skrige. Han er jyde! Fang ham! Satans. Jeg havde afsløret min hemmelighed for at redde universet, men det var København ligeglad med. Den fik ikke nok, den tager vi lige igen, for det er en ret god linje. Satans. Jeg havde afsløret min hemmelighed for at redde universet, men det var København ligeglad med. Det var også godt, vi gjorde det, for den sad bedre anden gang. Det var ret faktisk. Det var godt, vi gjorde det. Nej, der var en, det er for sent at begynde at klappe nu. I havde chancen første gang, da jeg anerkendte ikke kunsten, og det er for sent. Der kommer en anden god linje om lidt, så kan vi prøve igen der. Sådan er det. Sorry. Nej. Okay. Sådan. Jeg sparer ingen tid. Jeg sætter mig samme spænd ned mod bagen af forretningen. Indgangen var allerede ved at fyldt af vrede københavner. Jeg har også set en dør ned bagved, der måske kunne være ud til et lager. Jeg kommer ned bagved, sparker døren op. I det, jeg sparker døren op, der går det op for mig. Vent. Jysk har ikke noget lager. Selve butikken er Jyskes lager. Fuck. Hvor er jeg på vej hen? Jeg ender i totalt mørke. Jo, det er rent nok. Som sagt, jeg er stadig ved at finde på det. Jeg ender i totalt mørke. Døren låses bag mig. Jeg må indrømme, jeg er en smule bange. Men jeg kan også høre de vrede i København. Jeg banker vildt og voldsomt på døren. Jeg famler i blinde. Efter hvad? Det ved jeg ikke. Ja, det var den gode linje. Tak skal du have. En, der fanger den. Jeg finder en stikkontakt, får tændt for lyset, og I gætter aldrig, hvor jeg er. Jeg er i en ny Jysk. En ny, identisk Jysk. Bare spejlvendt. Jeg var også forvirret. Pludselig er en, der prikker mig på skulderen. Jeg får et kæmpe chok. Jeg tænker, hvad fanden? Københavnerne kan ikke allerede være brudt igennem døren.
Jeg vender mig langsomt om. Og der står en smilende jysk medarbejder, der siger, du ser bare til, hvis du får brug for noget hjælp. På det varmeste jysk. Jeg får købt mig en godstynshovedpude til 1,49 på tilbud. Jeg har glemt den anden, det kender jeg godt selv. Hvis man lige pludselig bliver jagtet af en folkemængde, ikke, så må man godt glemme sin hovedpude. Jeg får lige købt den. Det var også ret fedt, for den var også spejlvendt, så markatet sad den anden ende. Det var faktisk ret fedt. Jeg kommer ud af Jysk, og der er ro og mag i fisketøjet, men hele fisketøjet er også spejlvendt. Kommer ud fra fisketøjet, hvor jeg før var kommet fra højre, kommer jeg nu fra venstre og går igennem København, og hele København er spejlvendt. Kommer forbi glyptoteket, glyptoteket er spejlvendt, hvilket kan være svært at se, for det er en meget symmetrisk bygning. Men jeg kunne se det op på skriften, og sådan, hvad fuck står der? Det er normalt for jer, men det er. Jeg kommer ned i metroen, og metroringen kører den anden vej, hvilket i princippet er lige meget. Det er en ring. Det var bare, nå, jeg skal herover. Ja, okay, fed nok. Jeg kommer hjem, kommer op i min lejlighed, og min franskmand er væk. Hvad nytter det at redde universet, hvis ikke jeg kunne redde min franskmand? Men så hører jeg. I dag. Så sad han bare det andet hjørne. Mit værelse var også spejlvendt. Ah, det var.